I ved ikke, hvem jeg er. I vil ikke sige en hel masse kedelige ting godt, så siger jeg reglerne. Okay, når du dræber en person, så får du en shard. Men hvis du dør, så mister du hjertet. Det er meget vigtigt, at jeg lige siger det her, okay? Fordi, hvis du dør af for eksempel fra fall damage, et eller andet ikke også, så mister du ikke dit hjerte, og du kan altid gå back, fordi vi har en command, der hedder /back. Jeg har noget til det. Så vi har de 2 plugins, så hjælp os. Jeg har 3 ting i gang, der vi skal have dejligt armor. Vi skal have fundet netter, og vi skal have fundet en base. Det er de 3 ting, vi skal nå for den her video. Jeg tror ikke, det er den ene, der skruer noget til døren. What? Hvor er du? Hvor er du? Jeg kan se dit nametag, jeg kan se dit nametag. Eller er det hendes? Nej. Det her er min teammate Holger, og vi er teammates og kommer til at være sammen hele livestream. What? What? Jeg har aldrig set det der. Hvad er det? Okay, hvad fuck er det her? Hvad er det der? Bro, hvad er det der? Shit. Hvad fuck er det der? Bro, hvad er det her? Okay. Okay, jeg ved, hvad vil du have hjælp til? Hvad fuck er det der for en ting? Det kommer lige tilbage. Det der, bro, det er jo. Træk den. Drik den nu. Rød nøgle. Så skal du tage den. Er det noget grøn? Nej, rød. Orange. Ja. Så skal du trykke på den der. Så får du ting. Må jeg få den på? Jeg vil have en teleport request. Skal jeg gøre det? Nej, der er fordi de giver på. Nå ja. Ej, hvor sejt. Vi kan bare kidnappe nogle blocks. Er det Hero Brand, det her? Nej, det er skeletterne. Jeg tager til Hero Brand. Se, det kan da sagtens være vores base der. Det er sådan en fed en. Prøv lige se det. Ja, vi kan skal vi lave base her? Ja, og så bygger vi lige en trap op her. For blocksene. Nej, det er faktisk lidt toilet for os, så gør det bagefter. Jeg er lige ved serveren, fordi hvis der kommer nogen, ikke også, eller andet lort, så yes. Jeg går lige på toilet, boys. Hej Holger. Nej, jeg har lige lavet lidt basen lidt større. Bare. Der hvor jeg ikke var allerede var gået op. Så ville jeg have gjort det. Okay, nu bliver jeg forvirret, det er det faktisk. Jeg har lige fundet Mikkel. Oh shit! Jeg har lige fundet Mikkel! Løb! Endelig nogen. Du skal jo give mig en friend, en request. Chill. Han gik væk. Tilbage til mig. Men hvad er de der vindting? Jeg er stadig forvirret, hvad de er. Han var nede min. Han er. Han er lige der. Nej, vent, jeg er ikke med. Gud, det var så hurtigt. Falkekrigerne der. Til ham. Han burde ikke være god til PvP. Til ham. Dræb ham. Nice. Ah. Mikkel kommer. Jeg skimmer os. Hernede. Så har jeg fundet stedet. Ja, jeg har fundet stedet. Godt. Ja. Så lige var det bare lige. Har vi lige med gravel? Nej, det kan jeg se. Alligevel. Hvordan fuck? Vi er nødt til at flytte base. Base, bare kommer op. Ja, vi er ligeglade med de ting, vi havde dernede.
tror jeg, på et tidspunkt. Jeg vil nok sige bagefter i morgen. Vi må faktisk aldrig have fået Kan man bruge det til? Nå, tak for koordinaterne! for snakke om det. Jeg dør. Ja! Det er da en måde at slutte episoden af på. Jeg har ikke nogen pickaxe til at mine op af. Jeg har ikke nogen blocks til at placere noget. Jeg har faktisk overhovedet ikke synd på dig. Så gør jeg det. Det hører du. Jeg gør det med vilje. Så ødelægger jeg mit William, seng, hvor er du henne? og så dræber jeg mig selv. Ja, bliv væk. Ja, hvad er du? Der! Hvorfor skal du få Ej, seng? William! Bliv væk. Lad mig lige få noget Prøv at se, Mikkel. Jeg har ret mange brød. Jeg er bare så bange. Nogen må lige alle mine brød. Det er noget meget. Don't like the juice. Hvordan fanden vidste du det? Hvordan skulle man ellers vide det? No guys, you think I'm good. Du må ikke gå hen i. Det er ondt. Han er